Det sker jo det i manuskriptet, at... Hvad hedder det? At da Bo kikser til agentkampen, da han knækker sammen, da han ikke kan score på sin friløber, blank foran mål, så vender han sig opgivende om, det gør han også i filmen. Så sker der faktisk det i manuskriptet, at John Sivbæk og Flemming Poulsen, agenterne, trækker ud af deres agentjakker, der står cotton coats, usier og maskinpistoler, og så plukker de ham ned. Fuldstændig. Sønder sammen, og det er sådan lavet rigtig tjekket på den rigtige måde. Det vil sige, at vi har sådan imprægneret sejren med blod indvendigt, sådan at, som er lydstyret. Sådan at det er oppe, at de skyder, og så springer blodet ud gennem hans fodboldbluse. Virkelig, virkelig ordentligt lavet. Altså, tingene skal jo laves ordentligt. Men det vil klippe ud. Så mener jeg, at du bør vælge to, som er lidt forskellige udseende. Ja, det synes jeg også. Det han havde valgt. Ja, den her er sjov, fordi det er det sted, den er lavet til likvidering, den skorpion. Den kunne du. Okay. Det er fordi, den går ind, og så tømmer den en helvedes masse ildkraft, det løber ingenting. Ikke? Okay. Det er en speciel bygget lyddæmper til den. Der har du rimelig... Der er stadig flamme, så meget flamme i, selvom der er lyddæmper på. Ja, den er så meget speciel. Det er de der to uden lyddæmper, ikke? Okay. Og med lyddæmper, den der og den der. Okay. Og skal vi prøve en test på forskellen? Ja. Og det er også bare sådan meget karakteristisk også, for den sidste chance, han overhovedet har i kampen. Det er bare der håber man bare, altså nu skal Bo score, ja, nu, ja. Eller det håber jeg i hvert fald selv. Det håber jeg også. Og det sker bare. Det er lidt min skyld, at du ikke ved, at det kan være det. Så. Ja, også det. Og det ender bare med, at det bliver skudt. Altså. I en drøm, men det ender bare galt. Hele den kamp for mig ender galt. Altså, det er en fed scene, fordi at det er sådan en scene, hvor jeg spiller Bo fuldstændig fri, også for en mål. Og hvor jeg så for at komme i, det pludselig kommer der en af alle mine de der specielle fantasier, som jeg så ofte kommer under fodboldkampene. Hvor jeg så kigger over med agenterne, for jeg ved, at agenterne er der. Og ser på Bo, og det undrer mig lige, at han stopper op. Og så ser jeg pludselig, at de to agenter er ved at trække en pistol. Og så skyder ham på den måde. Og så løber jeg helt frem til ham. Hvilket sjovt nok er vores gamle i dubler, i hvert fald. Ja. Sjovt at blive skudt af dem. Den her synes jeg er godt, både fordi den er moderne. Mm-hmm. Den er lidt kortere, det vil sige, at du har væsentligt større flamme. Og der er altså også noget råt i. Bum, bum, bum. Jeg synes, det at gå ind med en maskinpistol, det er lidt fejl. Ja. Det her, det er ligesom en død, din lort, fordi du gør det en af gangen, og du kigger. Ja. Okay. Der er meget væsentligt mere at leve i den pist. Det er også, der er noget mere råt i. Så frem skal jeg være. Det kan være sådan, at jeg ikke kan bevæge den her. Jeg har en af de store jo. Er det en af dem, der skal have? Ja, den holder du også i en hånd. Den holder du også i en hånd. Ja. Sådan. Den vil bevæge lige så meget, som jeg forsøger at skubbe på dig nu. Jeg har stor respekt for sådan nogle ting, om det er fyrværkeri, eller det er sådan et håndvåben, som jeg så også har i hånden for første gang. Altså, jeg har enorm respekt for det, så jeg lyttede meget godt til det, jeg fik forklaret. Altså, der var ikke noget med at spille Carl Smart der, så derfor var det forvirrende stille og roligt, kan jeg sige. Jeg skal have en reaktion fra det mangler nemlig. På at han stopper op der, den der kæmpe chance, ikke? Og på I opgiver ham. Vi drejer hovedet og kigger på hinanden. Vi får et øjenkontakt. Så drejer den væk, så tager sig ind på lommen. Den frem, trakter ham. Væk med ham. Skyder samtidig, eller hvad? Vi skyder samtidig, ja. Inderst er det rart, han har en t-shirt til at starte med, ikke? Så udenpå, der taper vi en beskyttelse, som er ligesom en skudsikker vest på ham. Og udenpå den er det nogle gange fedt at have en t-shirt kun for lige at jævne det lidt ud. Ja. Omme bag på den her klister jeg, nu må jeg lige se, hvordan det var livligt stof og ser ud. Klister jeg selve eksplosionen, der skal igennem. Jeg havde sådan en vest på, som er rimelig tyk. Og så fik jeg sådan nogle jernkapsler-agtige, fire af dem indenunder. Så kom der blodet i sådan nogle plastikposer, lagt i kapslerne, som var sådan nogle skålformede. Så fik jeg sådan en kæmpe holder på, hvor at han har en fjernbetjening eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Hvor han sidder på bag kameraet og trykker på den. Og så siger det bare bang, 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 bang. Og det var meget vigtigt, at jeg kiggede ned, og det var meget vigtigt, at jeg ikke havde mine hænder. Og sagde, fordi så kunne der ske hvad som helst. Fordi det er der er tryk på. Men så kunne jeg bare mærke sådan, så jeg kunne spille på det også. Jeg kunne også vælge at lade være med overhovedet
overhovedet at kunne mærke noget. Men så er det, så er det bare... Det var meget fedt. Det er jo klart, at så et eller andet sted, så hører det jo ikke den, hjemme på den måde med våben i fodboldens verden. Altså, men altså, i og med det er en illustration for at vise, at der bliver skudt nogle drømme og illusioner i stykker, jamen, så kunne jeg selvfølgelig godt tilslutte den. Men sjovt, fordi at i starten, jeg var lidt i tvivl om, hvordan de lavede det med det blod, der var, eller om der var noget rigtigt. Så jeg kom, jeg løb med hende, jeg løb hen og sådan, hvad sker der, og sådan noget. Og så holdt jeg op, og skulle lige pludselig mærke det, sådan, der var sådan lidt, det var lidt vokset. Ja, så kiggede sådan på dem, og så var det sådan helt, det var fuldstændig overfyldt her med sådan noget, der lignede mange. Hvordan var det? Det var herligt. Du prøvede det. Ja. Er det sådan, I har haft det med nogle agenter, der kiggede på jer nogle gange? Ja, nogen af dem. Nej, det er noget rimelig fredeligt. Kom heldigvis ja. Ikke godt igennem det nåleøje, det nu er. Uden de store skyderier. Så har ventetiden været lang, men det har været skægt at se. Og ligesom opleve, hvordan er det den virkelige verden i altså at lave film med. Det har været rigtig sjovt. Så må jeg sige, at som instruktør er det en kæmpe fordel, at man får så mange chancer for at gøre det godt. Der er nok nogen, der vil sige, at have så mange chancer. Det tror jeg helt sikkert. Tak. Meget flot slutning. Vi tager den lige igen. Ja, det blev klippet ud ret sent faktisk. Vi klippede ud en uge før vi... Den sidste uge, vi klippede. En uge før vi havde 5 dage tilbage eller sådan noget. Og det gjorde vi, fordi jeg synes, det var for sjovt. Altså, det er... Vi hører, når vi sidder og fortæller om det, når vi sidder og smågriner. Og sådan, altså, det er jo sjovt, når drenge de leger med skyder. Så derfor røg det, for det skulle ikke være sjovt. Altså, det skulle være det øjeblik, hvor Bos verden kollapser. Og hvor vi skal lide med Bo. Vi skal ikke, det øjeblik, vi griner, så kommer vi væk fra ham. Og vi skal ikke væk fra ham. Vi skal være med ham, og vi skal være med Jakob, som har svigtet ham. Det skal ikke være sjovt der. Så derfor var jeg nødt til at klippe det ud, og jeg fortryder det ikke et øjeblik. Ja, vi kan godt nå det! Kom op!